Det er altså for egen regning, hvis vi får en hvid forhold hernede. Ikke fordi jeg tror, vi gør. Men jeg tror ikke, vi må holde hernede. Nej, det kan... Nej, nej. Nej, det er altså ikke. Ja. Jo, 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 det gør jeg. Jo, fordi ellers så gør jeg mig selv fuldstændig til grin, og det er altså ikke... Jeg synes, det er ikke den her klar. Ja, hvad er det det? Jeg synes, den er... Har I det? Har vi? Nå, jamen det skal nok passe. Hvad med dig, Alexander? Vil du fiske lidt i dag? Jeg har en grej i spand. Du vil bare hurtigt kigge forbi. Har du fundet? Nå, ja. Det er da derfor, det lyder bekendt. Ja. Ja. Jamen, det vil jeg godt tro. Der kan du godt blive kreativ ud og hjælpe til med. Nå, ja. Nogenlunde jævnaldrende fornemmelser, eller hvad? Nå, okay. Åh, det var da sjovt. Ja, okay. Nå. Der har faktisk været nogen, der har skrevet, at om jeg kunne fiske en aften, fordi der var nogen, der havde tabt telefonen. Jeg tror faktisk, det var herovre ved bryggen. Ja, nej, det gjorde vi ikke. Ja. Ja. Det kan jo sagtens være, at den er rykket op. Der har også været mange, den trailer, der er rykket op over i havnen, den var jeg jo heller ikke med til, så det kan jo godt være, at der er nogle andre, der har rykket den op. Så! Hvad fanden er det? Nej, det er også. Nej, hvad fanden er det? Det ved jeg sgu ikke, hvad det er. Det ligner faktisk også bare med sten. Det tror jeg også, det er. Jeg tror, det er magnetisk sten. Nu. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad det er. Ja. Ja, det er det lige pisse ulækre. Det satser jeg på. Ellers så har jeg andre magneter, der kan rykke op, hvis det endelig går helt galt. Hva? Ja, det behøver du ikke. Ja. Det behøver du ikke. Jeg kan da fandme ned med tro. Herre Smed Sørensen. Du siger noget.
så er det også godt YouTube-content. Nå, de der dæk der, de er fandme også magnetiske. Men der er selvfølgelig også jern i sådan nogle. Nej, det er ved at være begrænset. Altså, da vi startede her, der kunne vi jo bare smide ud, og så, altså, med hver kast. Ja, det var der. Så nej, hvor får du det fra? Vi skal have skaffet længere ud. Der er længere ud endda. Nå, det er vigtigt at se. Ej, der er i hvert fald noget. Nej. Nej. Men så skulle den ikke længere ud. Ja, ja tak. Ja tak. Ja, vent lidt. Det er i orden. Men det, jeg siger, jeg synes, at det var hyggeligt, at I kiggede ud. Kom godt til Hilderslev. Ej. Jeg har fået noget med op. Det er selvfølgelig godt for dem, ja. Ja. Nå, hvad siger jeg? Nej! Nej! Hvor er han? Se lige her! Jeg har fucking fået et gevær op! Hvor han? Ej, jeg har fandme fået et gevær med! Juhu! Det er mit første gevær! Juhu! Fucking fedt, mand! Fedt, jeg har fået mit første gevær! Har du fået et tom med? Ja. Og værktøj. Fucking fedt, mand! Mit første gevær! Det her, det er fedt. Jeg har fået mit første gevær op. Det er 360'eren, den er hermed godkendt. Vildt meget godkendt. Ja, helt vildt, mand. Fucking fedt. Ej, det var sødt. Det var lige inden de, hvad hedder de? Inden de, du må gerne ringe. Nej, du må gerne ringe. Ja, 114. Det her, det er bare, det er fedt. Jeg har rykket mit første gevær op. Der gik faktisk lang tid før jeg så, at det var et gevær. Altså, jeg havde den. Ja, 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 ja. Hvad? Jeg tror, jeg er 99% sikker på, at det er den, jeg har. Ja, men det kan godt være, det er det. Men skal gå en runde mere, eller en runde ja, mere, ja, runde, ja. Tager bare en runde, runde. Ja. Men, ja, vi venter lige til, de kommer med. Ja, ja, ja. Jo, jo. Ja, ja, det er rigtigt. Ja. Yes. Den er sgu god nok. Nej, den er sgu god nok. Ja.
Helt vildt. Mega fedt. Den er sgu lagt der længe. Nej. Jeg er i orden af filmer. Super. Det er mit første våben. Det er... mega fedt. Og så er det også bare lidt fedt, at det var min egen fangst, at det ikke var noget sådan, altså, at det var min fangst. Det synes jeg, det er... Er det gummihandskerne, I skal have fundet frem? Ja. Jeg har sagt mange gange nu, det er mit første våben. Så det er ikke sikkert. Det var mig. Ja. Nej, det var Brian, der var min kammerat, drenge. Okay. Ja. Så. Og der kommer jeg værktøj med en også. Ja, det er nemlig det. Det er en fisk, eller hvad hedder det, en ja, er det ikke det? Og så alligevel, det er der ikke. Det er bare mange forskellige ting.